Vi er alle sammen på at gøre det, så vi er sammen i samme båd, og så kan vi sådan stå sammen om det her. Hej, og velkommen til den her video. Hvorfor ved jeg ikke, hvad jeg skal sige? I dag skal vi kigge på nogle ting, som vi alle sammen har oplevet. Dårlig start. I dag skal vi kigge på nogle ting, som vi alle sammen hader. Måske lige grovt nok sagt. Men vi har alle sammen oplevet det før, og de fleste af tingene er rigtig irriterende. Nummer 1. Den første er at vaske en ske. Det er bare løgn. Vi er alle sammen på at gøre det, så vi er sammen i samme båd, og så kan vi sådan stå sammen om det her og gå imod skeerne. Det er bare en af de ting, som er mega irriterende. Og når man først har gjort det, så er der ikke andet for end at skulle skifte tøj og tørre op, fordi det sprøjter ud over det hele. Nummer 2. Det er at slå lilletåen ind i en dørkant. Eller en bordkant, eller en anden form for kant. Det her, det er også en ting, vi alle sammen har prøvet. Og jeg hader det. Det gør sådan, at man føler bare, at ens lille tå, den drifter bare væk fra sig selv. Nummer 3. Den tredje ting er en, vi alle sammen hader. Og det er, når man har glemt at like den her video. Jeg var smart der. Nummer 4. Det er, når man prøver at sove, og der så er en myg inde på ens værelse. Det er en af de værste ting, jeg kender til. Man ligger og sover, og man kan bare høre den der summen i hele ens værelse. Og den sætter sig på ens kind, og man slår ud efter den, og de forsvinder bare. Så tænder man lyset. Nå, så stopper den. Så er den lydløs. Så kan man ikke finde den. Slukker lyset, ligger sig til at sove igen. Gæt hvem, der skal begynde at summe igen, hva'? Udryd myg. De duer ikke til noget i den her verden. Nummer 5. Nummer 5 er en af dem, man ikke rigtig snakker så meget om, men alle også har prøvet, og alle synes er rigtig irriterende. Og det er, når der ikke er mere toiletpapir ude på toilettet. Det er mega irriterende, fordi når man er derude, så vil man bare gerne have ordnet sine ting og gjort det færdigt. Og så skal man ikke sørge for, at der er toiletpapir, og man... Det går bare ikke. Okay? Der skal altid være toiletpapir. Det er i hvert fald rigtig, rigtig irriterende. Men det sker bare en gang imellem. Så har vi den sidste, nummer 6. Her til sidst har vi en, som jeg personligt gør et par gange om dagen, desværre. Og det er, at man nogle gange går ud til køleskabet, og så står man bare og kigger, og kan faktisk ikke huske, hvad det var, man gik derud for. Det er en af de meget sjove og sådan lidt typiske, jeg godt kunne finde på. Og jeg har egentlig aldrig fundet ud af, hvorfor det køleskab, man går ud til. Jeg tror, det er bare sådan ting, når man keder sig lidt, så går man ud og kigger efter mad. Som jo egentlig er meget godt, fordi mad smager godt.
Ja, det var faktisk alt for den her video. Jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt at lave den her lille form for mini-sketch til jer. Hvis I kunne lide videoen, må I meget gerne smide et like. Desværre blev jeg ikke nomineret til Guldtuben i år, men jeg er virkelig, virkelig glad for alle, der har stemt på mig. Og så kan det jo være, at vi snupper en nominering næste år. Hvis I har lyst, så kan I som altid følge mig på alle sociale medier. Der er link ned i beskrivelsen. Og så ses vi bare i min næste video. Nu har jeg lige været lidt dårlig til at uploade om søndagen. Men jeg skal nok forbedre det og sørge for, at min video kommer ud om søndagen, som det plejer. Tak fordi I så med. Hej. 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 Hvor er det kikset.